hader, når man tager på restauranter, de spørger, om jeg vil have et bord til to. Nej, ved du hvad? Jeg kom faktisk på at spise på gulvet. Hjertelig god aften alle sammen, og velkommen til en episode af Kendte Vlogger. Yeah! Jeg kan ikke holde mig fra at have det lidt sjovt med folk. Jeg sad nemlig og tænkte den aften. Nu har jeg jo været igennem de fleste interessante folks Facebook-sider. Men hvad nu hvis vi gik ind og udspionerede deres private Facebook-sider? Hvor pinligt vil det ikke lige være? Når man nu er Lord the Christian, som jeg er, så kan man sgu slippe afsted med alt. Ja, selvtilliden fejler sgu ikke noget, det behøver jeg sgu ikke at kommentere. Morten Mønster. Første gang jeg lagde mine øjne på din side, fik jeg en virkelig, virkelig, virkelig stor lettelse i hjertet. Når man nu er syg i hovedet, som jeg er, så kan man samtidig godt føle sig virkelig, virkelig, virkelig alene. Men det gjorde jeg sgu ikke med dig, mester. Vi ligger verdens for vores tæer, fordi vi blærer, oh yeah, med vores psykose, yeah. Du har sådan en dejlig familie, Morten. Prøv lige at se hans lillesøster. Oh, Gucci Goo! Det var sjovt, da jeg var besøg hos Morten, fordi Naja, hans lillesøster, lignede en, der ikke var sådan helt vant til, at Morten fik besøg af venner. Altså Morten, jeg ved, hvordan det er at være ensom og ikke at have venner, men altså bare rolig. Altså, vi kan godt flatere bagefter det her show. Men altså, Morten, Masser og jeg var ved at filme en triple date. For at kommentere, ej. Og så kommer Naja løbende. Yeah, nu skal Morten filme. Gud ved ikke, hvad hun har tænkt, da hun så os alle sammen i dametøj. Udover familien er Morten også en ægte crime writer. Du må ikke gynge, hvis du er under 10. Jamen altså Morten, hvis man er under 1,50 meter og 8 år i mentaliteten, så kan jeg desværre ikke lade dig gå på gyngen. Men vi kan godt lege springbuk, der har du lige den perfekte højde. Eller vi kan tage en lille putte putland. Okay, okay Morten, nu skal jeg nok være sød. Fortæl frit fra hjertet, hvad du føler, du er. Jeg er den største rapper i hele verden. Nej! Hold op med at bilde de her folde ind, at du kan synge. Synes du selv, det her det lyder godt? Stop mobning. Undskyld, jeg ved ikke, om jeg kan drikke min klade lille Morten der. Det gælder også dig. Skal du dolkes i hovedet med en hest? Nu vil jeg sige tak for denne gang. Jeg synes mig og Morten har haft en rigtig hyggelig aften sammen. Har vi ikke, Morten? Yeah. Skulle det være en anden aften, bro, så siger du godt til.